Gå væk. Okay. Vi ser ikke tv. Skal jeg bare slukke Xboxen? Det kommer an på, om du finder på et eller andet at lave. Så hvad? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu da heller ikke. Det er ikke sådan, noget, man optager, vel? Det er en yngre version af Gangnam Style. Ja, det er en yngre version af Gangnam Style. Det der, det er en yngre version af Lady Gaga. Og Edderkoppen er en version af Justin Bieber. Jack. Okay, Justin Bieber. Det var hele samtalen der. Vil du gerne holde det? Okay. Okay. Hvis I hørte det, så var det min mor. Det er for sjovt at Jack, mor. Look at the eyes. This is a mistake. Jack. Jack. Hvad? Jack. Hvad? Jack. Hvad? Jack. Nej. Ah, okay. Tak så. Okay. Nu kan jeg ikke se noget. Og jeg har nemlig bygget til. Det er rev. Man kan sgu da ikke se en skid. Fuck, det er lyst her på. Slap af. Det hjælper sgu ikke sådan meget. Det hjælper overhovedet ikke. Skal du spille Black Ops? Ja. Har du et? Etteren. Det er kun etteren. Der er der også kommet en Black Ops 2. Ja. Hvad? Ja. Er det ikke den, du har? Nej, jeg har etteren. Nå, er det rigtigt? Det er Modern Warfare, jeg tror, 2 har. I er rigtigt. Altså, jeg kan godt lide, at jeg sidder med det lige oppe i loftet. Baby Gaga. Eller Lady Gaga. Eller Woman. Mormor Gaga. Eller Mormor Gaga. Eller Mormor Gaga. Vil I lige høre Jack spille på guitar? Jack spil. Skal jeg spille på den der? Ja. Nej, jeg vil spille på den rigtige. Wow. Har du overhovedet en rigtig? Altså, det er sådan lidt babyagtigt, men hvis jeg overhovedet har den. Nej, vi skal have en rigtig rockstar. Look at the ass. Hold din kæft. Se, Se, hold din kæft, hold din kæft. vi er en rigtig rockstar nu. Og ja, Fuck, det er dårligt. prøv at høre. Hvad synes du? Spil nu rigtig Jack. Okay. Se, det virker. Ej, nu har du mig sådan helt flad. Lev! Og den virker ikke nu. Og det er nemlig mig, der synger. Okay. Så, mange tak fordi I så med. Det er ikke slut, der kun går 4 minutter. Tak fordi I så med spillet. Husk nu altid at betale for det flotte, smukke. Den har overhovedet tændt. Ja, det var en gang, hvor den virkede. Det var sådan at spille noget. Spille Peter Fjell.
Nu bruger jeg den bare som gamerstol nogle gange. Jeg har ikke gjort noget. Har du kæft, mand? Jeg sagde ikke engang noget. Hold nu kæft, mand. Nå, okay. Det skal jeg nok, selvom jeg ikke sagde, noget. Hvad? Ja, det kan lyse. Jamen, jeg tror ikke, det kunne det, når det var slukket. Jamen, når det er slukket, så hvis man trykker på noget, så... Skal vi lige bruge strøm på det her? Det er number play. Let the beat drop. Now. Altså. Jack. Nu vil jeg prøve at se om Coolest Brothers Mikkel BP. Han vil se denne her. Og hvis han vil, så vil jeg bare sige, du er for fed. Helt seriøst. Du er nok den bedste mand. Ja. Personlig. Gamer. Ja. Jack, sig et eller andet. Hvad? Ja, du er for fed. Altså på den seje måde. Du er den bedste YouTuber, jeg nogensinde kender. Eller, jeg kender dig ikke, men jeg har nogensinde set det i hvert fald. Prøv at se her. Så hvis du ser den, så får du nemlig lysshow, og det er kun for dig, Mikkel BP. Let the beat drop. Now. Now. Okay. Tak, Jack. Det er fint. Så hvis du ser med, så vil jeg bare sige, at du er for fed på den samme måde. Sig det. Ja. Du er gæm, mand. Når vi ses alle sammen.